Plan. Vent. Er det lige en, der skriver? Jeg lige skriver tilbage. Det. Ja, i hvert fald. Jeg har fået min kædedrag på, fordi at vi har en kald, der er død. Og jeg skal ned og se, om jeg kan finde et øremærke på den. Og ja, der kommer en hest. Ja. I hvert fald. Nu skal jeg over i traktoren. Eller rettere, jeg skal lige pille noget af den. Altså, vi har en for 3.000. Og så har vi en stor der. Jeg skræmte igen. I hvert fald. Jeg vil vende tilbage. Når jeg lige har fået pillet det af, der lige skal pilles af. Og så når jeg kører. Så ses om lidt. Okay, jeg ved godt, at jeg sagde, at jeg ville komme tilbage, til når jeg kørte. Men I skulle lige se den her. Det er den, jeg lige har pillet af, den store. Så nu sætter jeg den ind. Og så vender jeg. Nu vil jeg i hvert fald vende tilbage, til når jeg kører. Så ses om lidt. Okay, jeg er tilbage. Så skal vi jo have gjort sådan her arbejdstaske. I hvert fald. Vi er på vej dernede nu. Altså, jeg skal lige bakke. Så skal jeg have lige få ud af. Hvordan vi lige vil køre. Og jeg ved godt, at jeg ikke er gammel nok til at køre. I hvert fald grund til, at den lige vender på skrået, fordi at den ligger nede af... Nå, jeg kan, hvad det hedder. Nede af... Det er, hvor bagbyen ligger. Eller i hvert fald det ene bagby. Det må I overleve. Det er det bare til olie udtrækken bagpå. Jeg har ændret frontdisplay på foran. Og af, jeg ved mig lige igen. Af. Hvad fanden er jeg? Det var en pause, jeg ikke kunne med. En stykke. Med i optagelsen. Sådan er det.
tilbage. Oliestængerne kan I godt huske, at det er den, der er skygge for mig. Det er den, der tager fokus. Lige nu kører jeg ind med nogle heste. Ja. Nu er det næsten over ved køerne, så... Og ja, jeg kommer til at se den der kalde, fordi den er lidt fucked. Så jeg skal se, der er nok på den og alt. Så jeg kommer til at holde skyg for køerne, for at de ikke kan komme over og stange mig. Hvis de stanger mig, så tager jeg lidt til et eller andet. Jeg har jo opstrækket sådan en storm i gang med. Det var også godt, at jeg er lidt fucked på det også. Med en masse alkohol og lige gået. Skal jeg fandme da ikke blive mere op? Så er det jo bare for dumt. Ja, der er nogen, der står dernede. Så det bliver sjovt. Så det er rigtig sjovt for mig, fordi nu er jeg risikeret for at blive stanget rigtig hårdt. At jeg kommer herover, opdager jeg faktisk, at den anden kald også er død, fordi de er nemlig tvillinger. Og den anden er bare blevet trådt ned i det der mudder, hvor de har deres foderbure. Så ja... Nu må jeg lige se, hvad jeg gør her. Her ligger den ene, og den anden er ved at blive spist til fugle. Folk er sjovt. Jeg skulle lige skrive nogle dyder. Væk fra mig. Hvor jeg kan komme over. Så at jeg ikke har nogen dyr, der løber ud. Faktisk i tanke om. Jeg har ændret på min måde, så jeg skrive ned, hvem der er blevet. Hvem der er død. Så nu skal jeg huske mit to. Eller andet. Og ja, den ene er slang. Det er den, jeg er ved nu. Okay, jeg skal huske på nummer 4. Altså 4. Og nummer... Kommer jeg ud til den sidste.
Ja. Får I høre? Det der, det er altså bare køer, der siger sådan. I hvert fald. Fire nu. Den der. Den er lige blevet spist. Af en fugl. I øjet. Træer nummer 4. Det er det nye kalde. Og de kom i weekenden, når jeg var hjemme hos kæresten. Så nu får jeg det rigtig sjovt, for jeg, nu skal jeg igen op. Nu skal jeg faktisk op til min morfar og så sige det nummer, de der to har. Og det er nummer 3 og nummer 4, det er dem. Skal jeg sige, hvad nummer de har? Og så skal jeg faktisk have noget andet på traktoren, og så skal jeg ned og hente dem. Så det er hårdt arbejde, hvad jeg laver nu. Kan ikke se mig igen. Jo jo. Kan ikke se mig. Kan ikke se ret. Så er jeg tilbage. Nu kører vi ud af åbningen. Og nu kan jeg nok tilbage lige med. Så er vi inde i traktoren igen. Og jeg vil faktisk gerne se, at jeg kører. Og det er om, der står kørende. Og det er mig, der kører. Altså, der sidder ikke nogen her over ved siden af mig, eller noget som helst, der hjælper mig med det her lige nu. Så det kan mig. Så er jeg tilbage. Lige nu triller traktoren. Den er lige trillet ned ad bak, så jeg tror det var godt at jeg trækket. Jeg tror det var bak. Faz